Gyarapalooza-boksen blev reddet væk på blot 3 minutter fra Destry's hjemmeside. Boksen var prissat til 995 kroner og indeholder hele 11 premium discs. Hvad gør denne boks endnu mere spændende, er chancen for at få en MVP-disk, som er midt i produktionen. Det inkluderer samlet sådan nye Pixel Potter, en disk i en endnu ikke udgivet plasttype, en helt ny mold og forskellige versioner af timelapses. Boksen er blevet nævnt for at være den bedste Mystery Box MVP har lavet til dato. Og vi nåede at skaffe to til os selv. Nå, velkommen tilbage til disk. Velkommen tilbage til Discord-gutterne. I dag har vi en lidt anderledes video, fordi at vi har simpelthen bestilt nogle af de her Gyarapalooza-boxes fra MVP, så vi skal finde ud af, hvad der er i dem. Til dem, som der ikke ved, hvad en Gyarapalooza-box er, så er det en mystery-box, som MVP giver ud hver år og laver, som der har en række af deres specielle Gyarapalooza-edition-discs, hvor de laver 5 eller 6 af dem i boxen, og så smider de også nogle af deres lab-second-discs ind, som er deres, ja, ligesom deres disc, som der ikke kom igennem produktionen ordentligt og ikke var god nok til at kunne blive solgt. Der får man så, ja, det er 5 af deres Gyarapalooza Edition discs, som man godt ved, hvad er forvejen. Og så 6 random discs. Der er 11 discs i hele boksen samlet, og jeg vil prøve at køre lidt sådan mystery for både mig og for jer. Så jeg hiver bare en ud, og så kigger jeg på den og ligesom tager den frem. Fart med den første. Den er faktisk fed, den her. Det er en reactor, og den er 5-5 minus 0-5. Og så 1-5 til sidst i fade. Den er faktisk pissevedet, den er. Den er fra ProShoppen, så man kan se, at altså det er en eller anden tilfældig artist, som har lavet det her logo her. Og så har MVP smidt det ind på deres hjemmeside, og så på disken. Mega fedt. Det er så fast nok. Det er noget driver også det her, tror jeg. Fairway måske. Det er også en ProShop. Den har sådan en hvid rem på en eller anden måde. Og så har en ProShop stemmet bagpå. Vi ser, om man kan se. Hvad fanden det er for en disk? Axiom Discs, en Insanity, okay. Dem har jeg så allerede en af. Det er sjovt at se, hvordan den flyver. Lad os prøve den næste frem. Det er okay, den er faktisk ret fed, den her. Det er Gyarapalooza Edition stampet på en eller anden måde. Det er, jeg tror det er, hvad var det her? Det er en heks, okay. Den er faktisk rigtig fed. Nu koder jeg også selv i fritiden, så med det her stamp, så ja, det passer rimelig godt. Næste. En potter af en eller anden slags. Det er glitchen, som mange er meget begejstret over. Personligt er jeg ikke selv så interesseret i den. Ja, det er jo en glitch. Altså, det er måske en mere overstabil glitch. Der er ikke så meget at sige. Ja, en midrange. Ja, det er lige. Kæft, hvor er det svært at finde ud af det. Envy, det var ikke en midrange. Den var fed faktisk. Og så er der også det her i de her editions, så er der også deres random farver af glow ud af kanten. Det er også ret fedt, men det kan jeg så ikke lige finde ud af endnu, før jeg går ud og spiller det i det mørke. Og så glemte jeg også lige at sige før, men glitchen den er så også, jeg tror den er 164 gram eller sådan noget, den her. Det vil gøre, den er en tand mere overstabil. Det virker som en understabil driver eller sådan noget. Nej, jo, den var understabil i hvert fald. Det er Crave, også et ret fedt stream faktisk. Den er også glad for. Den er virkelig clean. Den er lavet af, hvis I kender ham, så er det lavet af Skullbar YouTuberen. Det er, ja, et stamp, han har lavet. Næste. Det er en fed farve, det her. Det er en virkelig fed farve, det her. Det er Jim Conrads nye Detour, hans understabil midrange. Den er pissefed. Ja. Jeg elsker farven på den her. 1, 2, 3, der er 4 tilbage nu. Vi har en fairway måske her. Helt sort. Og hvid i kanten. En relay. 155 gram. Det var ikke meget. Jeg ved ikke engang, hvad en relay er. Jeg tror, jeg allerede bagger en faktisk. Men det er faktisk ret fed. Har noget hurtig driver her. Håber meget på en timelapse her. Og lidt vandmelonagtig den her. Please. Axiom. Simon Line. Timelapse. Ja tak. Det er faktisk ret fed farve faktisk. Mega tilfreds med det. Noget midrange og fairway igen. Hvad er det lige? En Terra. Terra? Nej, det ved jeg faktisk ikke.
Terra? Hvad er Terra overhovedet? Den er 8503. Det var faktisk lige der, manglede en årsabil bagved. Det passer sgu meget fint for mig, den der. Så er det den sidste der? Ja, det må det være. Er der nogen, vi har alle dem, som vi vidste godt ville være der. Og det er endnu en lap second. Føles som en midrange eller en putter igen. Det er en pixel, det her. Ja, det er en fucking pixel, det her. Det er en proxy. Ja, det er for. Ja, proxy. Det mangler også en bag, så det kan jeg ikke være utilpas med. Ja. Overall, konklusion. Timelapsen er der. Både min overstabile fairway, som jeg manglede. Fuldstændig fed box. 11 disk til god pris. Under 100 kroner stykket. Kan ikke rigtig klage. Tak fordi I så med. Super nemt på mig lige nu. Kondi.